Halløj og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal vi lave en lækker, dejlig, sprød salsa, som vist hernede. Og den kan bruges til alt. Bare som snack, bare til chips, til taco, som vi skal have i dag. Det er lige med. Men allerførst, så skal vi selvfølgelig ud på en shoppingtur. Vi skal ud og handle, ud og købe den. Så lad os gå afsted. Godt, så er vi kommet hjem efter vores lille shoppingtur. Og det første jeg gør til den her salsa, det er selvfølgelig at få panden rigtig godt varm. Det er vi nødt til. Fordi det første vi skal her, det er selvfølgelig, at vi skal have ristet tomaterne. Sådan så de simpelthen, de må godt blive lidt forkullet, fordi det er altså det, der også er med til at give det lidt smag. Så lige nu skal de her egentlig bare lov til at stå i, ja, gud ved hvor lang tid, til de er færdige. Andet kan jeg egentlig ikke rigtig sige. Så imens kan man selvfølgelig forberede nogle af alle de andre ting. Et hurtigt tip til at spækbrættet, skærebrættet, hvad I nu kalder det for, ikke ligger og glider rundt, det er simpelthen at tage et stykke papir og gøre det lidt vådt. Gør det lige, så I ikke kan se det. Så. Gør det vådt. Smæk det ned under. Så har I simpelthen noget, der ikke rigtig rokker sig. Så ligger det fast. Så slipper man lidt for nogle af de der skader, som jeg egentlig har kendt for. Til salsaen bruger jeg 3 medium hvidløg til de 4 tomater, jeg har. Det er ikke fordi det skal overdøves, det skal heller ikke være for voldsomt. Men heller ikke for let. Det skal jo stadigvæk kunne smages. Vender lige tomaterne lidt. Det skal jo også have farve på alle sider. Så kan de få lov til at ligge og kure lidt rundt derovre og have deres egen lille karuseltur. Du springer! Du skal ikke skyde mig. Det kan godt være, at det er tomatrøveri, mand. En halv lime op i. Når vi når det, så er det bare saft. Jeg kom selvfølgelig i tanker med. Jeg skulle da glemme chilierne, mand. Når du rister tingene af på den måde, så sørger du egentlig for, at der lige kommer den ekstra grillede smag med til grøntsagerne. Og det er det, jeg godt. Lad det lige stå nogle minutter. Lad være med det der. For god undskyld, lad være med det. Det var det. Og så skal det egentlig bare tilbage på panden. Hak det i det man er til, eller lad det være gråt. Det er okay. Og lad være med at bruge for meget, fordi det er meget få. Nu skal der bruge sådan koriander. Men noget af det skal der altså ikke. Det er ikke fordi det behøver at være så voldsomt. Så nu er det fået lov til at stå i cirka 5-10 minutter.
Jeg ved godt, det var et meget stort spring. Men det har fået lov til at stå cirka så lang tid. Lige omkring 10 minutter, tror jeg. Så det meste af vandet, det fordamper. Så nu står vi tilbage med det her skønne produkt. Men man ved jo aldrig, om det er skønt, før man har prøvet smagen. Så det må vi jo gøre. Bare for at se, om det hele tiden smager godt. Så lad os prøve. Der er spark i. Den smager godt. Den er også lidt sød. Den er god. Den er god. Den kan jeg godt servere. Mexicana.